det var træls, den blev... Ja. Men det går fint nok med den der, hva'? Ja, det var godt vi løbet den forkerte vej og stejlede lidt. Jamen, den er ikke så kold på Den er ikke let ud. Det er meget sundt for, at den kommer med, tænker jeg. Ja, det er bare lidt farligt med faste forhindringer, hvis man fejlbedømmer dem, så er Ja, der ja. ikke nogen kredit at hente. Nej, det er rigtigt. Men det eneste, jeg lige har. Og det har jeg nok ikke valgt at gøre det. Så er jeg god at få plus. Ja. Men det kan være, at han er bedre i stregen, end han er for. Men han er jo også tit, så er han jo rigtig god til at springe. Altså, hvornår er springe bag? Ja, inden for en halv time siden, og kan han springe, så vi går direkte med at skifte. Ja. Også fordi det er, hun skal i terræn. Halvanden time. Ja. Der er næsten ikke en time. Så er der 2 timer mellem spring og terræn. Det er halvanden time. Ja, vi har halvanden time. Så. Jeg ved ikke, når den kommer tilbage. Det er den, det er ponyfirser, der er sammen. Så det må den være. Det er jo dejligt at komme ud og se. Ja, hvis det er ikke, jeg har ikke købt den. Det er klart, ikke at nå i militæret, faktisk. Du kan læse et eller andet. Jeg tror nok, jeg læste Allemangen, nemlig, inden vi skulle afsted. Vi var afsted første gang med en ponyrytter i Skanderborg. Så tænkte jeg må hellere lige læse reglerne, så det er så åndssvagt at lave et eller andet dumt. Man nåede heller ikke have klokker på. Hvordan får den til spring? Ja. Tak skal du have. Og det var godt opdraget. Ja, så kører den. Ja. Ja. Så kan du lige nå på en pustepause. Men det er da okay nok ikke. Jeg forstår godt, at det får en spændstreng. Altså ikke så. Men vi vil altså med til os næste uge, men vi vil ikke få den op på det. Nå, er der noget galt med det spring? Nej, men det er jo, der er jo nede til dommerne, der var rigtig mange, der brugte sig over banen, fordi der er så meget fyld på de helt små pladser. Det var flot, så.